Vi spiller ind det her i folk vi dør. Donne. I folk vi dør, du ved, så skal jeg spille ind det her, jo. Skål. Nej, mor, den er fuld lemme. Ja, det bliver den der botte. Vi kører ved hjem, Kenneth. Ja, vi kom. Nu går vi hjem. Nej, det kan jeg. Hvad er det, jeg dør? Jeg dør, altså. Hvad fanden? Vi skulle bare gå dit, jo. Hvorfor skulle du sitte der på båten? Skit den her båten. Jeg får... Nej, Tommy. Nej. Du kan ikke bare lemne den her, Danne, jo. Ja. Nej, det gør du ikke. Nej, men tog den her, da. Vi tog den andre båten. Ja, men tog den. Jeg siger sig selv, Kenneth. Du kan ikke bare lemne den her. Jeg tog den som... Nej, skit den. Nej, du kan ikke bare lemne den her. Jo. Tog den nu. Nej. Så drøger jeg hjem den. Jo. Nej. Vi skal bare dit, jo. Skit båten. Nej, kom nu. Så med den der blå der, grejen der. Kom nu. Oj, hej i helvete. Tog med den blå grejen der, Danne. Der er den store jævla sten her nu. Jeg er fast på en sten. Vent da. Der er sten og så en i helvede her, ja. Danne, er du med? Du drukker noget ondt? Nej, det gør det ondt. Okay. Okay. Er det sandt? Åh, knutjævla! Nu har jeg badet, i hvert fald. Så mener du venter, du venter du kan, når du kommer hjem. Yeah.